Jamen, velkommen til uh, Spørg uh, EP-kandidaten. Mit navn er D.A. Kieler, og jeg stiller op for Moderaterne. Og uh, til daglig der er jeg, arbejder jeg inden for sundhedsområdet. Jeg arbejder som læge og som uddannelseschef på et hospital. Uh, og det har jeg gjort i 25 år. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme her i dag og svare på jeres spørgsmål, fordi øh, hvis der er noget, jeg elsker både til dagligt og øh, også i den her sammenhæng, så er det faktisk at være med til at have gode øh, dialoger og svare på spørgsmål. I dag er det så sådan lidt envejs kommunikation, men jeg håber, at I bliver glade for de svar, som øh, jeg har til jer i dag. Øhm jeg tænker egentlig, at vi bare skal gå i gang, for der er jo mange spændende spørgsmål. Der er en øh, 18-stykker, tror jeg. Jeg håber, vi når dem alle sammen. Øhm, og det første spørgsmål, det handler om, øh, hvorfor jeg hellere vil i Europaparlamentet end i Folketinget. Og det er egentlig et øh, et sjovt spørgsmål, fordi at øh, egentlig så øh, kan man sige, jeg besluttede mig faktisk sidste år i november for at gå ind i politik for alvor. Jeg har arbejdet meget aktivt i forskellige fagpolitiske organisationer, og speciale, min specialorganisation, jeg arbejder som akutlæge til dagligt. Øh, men det her med at være sundhedspolitisk aktiv, det er noget, som er relativt nyt. Og i den sammenhæng, så øh, begyndte jeg at tage noget kontakt, fordi jeg fandt pludselig, at der var et parti, som jeg synes faktisk indfriede. Øh, Tre ting for mig. Dels at, at stor lydighed her for fagpersoner, men også at havde den rigtige dagsorden, som jeg kunne se mig ind i. Og så var det et rettet tidspunkt, fordi der er brug for, at vi bliver aktive nu. Mange af os tager an et, et politisk ansvar. Og så er jeg egentlig også, da jeg fik muligheden, jeg blev spurgt, om jeg ville stille op til Europaparlamentet, så tænker jeg, jamen hvorfor ikke starte en politiske rejse der? fordi at jeg opfatter egentlig mig selv som verdensborger, og jeg opfatter, at jeg har et ansvar ud over de danske grænser, altså ikke kun et nationalt ansvar som, som borger i det danske samfund, men også over landegrænser. Og jeg har tænkt sådan, at hvis det er, at jeg ikke kommer ind i første huk i Europaparlamentet, og det kan man jo aldrig vide, for nu er jeg jo ret ny i politik, så vil jeg faktisk efterfølgende gå ind og arbejde nationalt. Og bruge alle de kompetencer, som jeg har med mig gennem mit, mit lange liv her indtil nu. Det her spørgsmål. Det var et spørgsmål, der kom fra Lene på SMS. Og jeg tror, jeg vil afslutte spørgsmål, altså svaret på spørgsmålet med at sige, at for mig er det her med at indgå i fællesskaber rigtig vigtigt. Øh, og øh, derfor så vil jeg både kunne se mig selv være aktiv på EU-niveauet, men også på det nationale niveau, og så mindst på det lokale niveau politisk. Men lige nu handler det om Europaparlamentet. Og tak for spørgsmålet. Øh, det er sådan, at øh, det næste spørgsmål, vi har... Det er et spørgsmål, som handler om, hvilke politiske områder jeg er interesseret i. Og der er faktisk en del. Men hvis jeg skal være meget fokuseret på, hvilke politiske områder jeg er interesseret i, så handler det om miljø og klima, det handler om sundhed, det handler om forsvar og sikkerhed, det handler om teknologisk innovation, og så handler det om mangel på arbejdskraft. Og så har jeg selvfølgelig et opmærksomhed på det område, som også handler om asyl, migration og flygtninge, som jo er højaktuelt i øjeblikket. Øhm, man kan sige, at noget af det, som er særligt for mig som Europaparlamentskandidat i forhold til mange andre, og også inden for de kandidater, der stiller op for moderaterne, det er, at jeg har en nogle helt særlige mærkesager inden for det sundhedspolitiske område. Øh, og dem vil jeg godt øh, lige fremhæve her, øh, nu hvor jeg så også har fortalt, at der, der er ting, der ligger inden for de andre områder, men det er fordi, at det der faktisk ikke er nogen rigtig, der har fokus på til det her EP-valg, at der er et sundhedsområde, som faktisk har brug for særlig opmærksomhed på det europæiske niveau. Og det som, er, det, som er vigtigt der inden for det område, det er, at vi skal have kigget på, om vi kan udvide sundhedsmyndigheden i EU og øh, det handler om at meget af det sundhedspolitiske der foregår i de europæiske lande, det er noget, landene selv, ligesom kan man sige nu, øh, har suverænitet i forhold til og har hvad kan man kan sige beslutnings øh, øh, altså beslutter selv, øh, men der er faktisk nogle områder som jeg har lavet til mine sundhedspolitiske mærkesager, hvor det vil give rigtig god mening at øh, vi begyndte at kigge på det i det europæiske fællesskab og gik med noget fælles retning, koordination og fællesskab, fordi vi på den måde ville kunne opnå øh, nogle meget bedre resultater set fra den europæiske borgers synspunkt i forhold til sundhed. Og øh, de, ud over det her med udvidelse af Sundhedsmyndigheden, så handler det om øh, forebyggelse af sundhed. Det handler om at arbejde med ulighed i sundhed på. Europæisk niveau det handler om at skabe en fælles sundhedsdatabank. Og det handler om at arbejde systematisk og sammen om teknologisk innovation og den her mangel på arbejdskraft, som er inden for sundhedsområdet, det er faktisk sådan, at på EU plan, lige nu mangler der to millioner. Øh, hvad kan man sige sundhedsprofessionelle. Så det er rigtig mange. Øhm jeg vil også lige her til sidst sige, at noget af det, der interesserer mig i forhold til de her politikområder, det er, at vi begynder at tænke tingene sammen. Altså, at for eksempel sundhed, der er man nødt til at begynde at tænke det sammen med den miljø- og klimapolitik, man fører, den sociale politik, man fører, øh, og den sikkerhedspolitik i virkeligheden, man fører. Fordi jeg kan sige det meget simpelt. Hvis du har et menneske, som ikke føler sig psykologisk trygt i et samfund, og hvis du har et menneske, der bliver eksponeret for forurening hver gang de træder ud af døren, så har du som udgangspunkt et menneske, der har svært ved at være sund. Fordi at et dårligt miljø giver fysisk sygdom, et utrygt menneske i et samfund kan give anledning til psykisk sygdom. Så tingene hænger rigtig meget sammen og det gør det også på andre områder, men der er en tendens til, at man laver silopolitik, hvor man tænker hver område for sig, i stedet for at tænke det sammen. Og der er faktisk brug for, at når vi begynder at arbejde sundhedspolitisk med nogle af de her mærkesager, som jeg vil fremsætte, så begynder vi at tænke tingene sammen. Og det gælder som end også på det nationale niveau, at det vil være en stor gevinst. Men nu taler vi jo på det europæiske niveau. Det næste spørgsmål, det kommer fra Anne-Marie, og øhm, hun spørger, hvordan vurderer du som læge EU's fælles indsats under coronaepidemien øh, var, og hvad kan vi lære af det? Altså sådan helt grundlæggende, så mener jeg faktisk, at øh, det var ikke... Det var svært under coronaepidemien, som jo faktisk var en pandemi, og det betyder jo, at det var en worldwide virussygdom, der bredte sig og kom jo pludseligt. Og det gør sådan nogen. Sådan er biologien. Men vores indsats, den blev meget forskellig i de forskellige lande. Og det gjorde den, fordi vi var simpelthen ikke ordentligt forberedt. Vi var ikke, vi var man, man kan sige man kan jo ikke være forberedt på en ny sygdom. Den kommer jo pludselig, men man, man kan have et beredskab, et organiseret, struktureret øh, beredskab, som ikke kun er hvad gør vi som enkelt sygehus eller som enkelt land, men hvad gør vi som, hvad gør vi i det europæiske fællesskab, hvis der kommer en ny sygdom, som, som øh, hvor det bliver afgørende ligesom at vidensdele hurtigt, organisere hurtigt, koordinere hurtigt, sørge for, at vi kan få produceret de værnemidler, der skal være, at der er en produktionskapacitet, have en fælles tilgang til, hvordan producerer vi vacciner, hvor skal de produceres henne, hvordan får vi dem afprøvet, osv. osv. Og der må man bare sige, at den indsats, den blev bare ikke så koordineret og organiseret, og der var vidensdelingen opstod jo, man var ikke, det, det, kunne man sagtens også være mere forberedt på, og hele kapacitet til at producere vacciner og lave værnemidler og alle de her ting kunne man også have været forberedt på, så så jeg har det sådan, at faktisk er en af årsagerne, og det er også noget, man er optaget af på europæisk plan, det er faktisk det her med, at vi nu er en af de ting, man går op i, det er faktisk at blive forberedt på en ny pandemi, øh, netop med de erfaringer, vi fik under coronaepidemien. Jeg tænker, folk gjorde hvad de kunne, det var det muliges kunst, men det kunne have været gjort langt bedre, hvis vi havde haft en strategisk fællesskab, der arbejdede med de her forskellige ting, som jeg har nævnt. Så øh, faktisk tænker jeg også, noget jeg ikke har nævnt, som jeg lige vil nævne her til sidst, det er, at der var faktisk nogle steder, hvor det pludselig blev det, vi kalder crowding inden for akutmedicin. Det vil sige, at der var simpelthen så mange dårlige patienter på én gang, og, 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 og hospitaler og lande kunne ikke øh, håndtere det. Så jeg tænker faktisk, at der var nogen, der døde. Så hvis det var sådan, at man havde haft en aftale om, jamen altså, hvis øh, vi bliver... Øh, Total presset i loftet i et landområde, jamen så er der faktisk en mulighed for, at et andet land måske kunne gå ind og hjælpe, som var knap så presset. Øh, og, og så den dimension synes jeg også kunne være vigtig at have med i vores fremtidige forberedelse af øh, en pandemi, som sagt, der, der kommer pandemier igen. Sådan er vores, øh, vores biologi. Øh, tak for, for spørgsmålet. Det næste spørgsmål det kommer fra John, og det handler om, at du tror at grundlæggende på fællesskabet, har du sagt. Vil det sige, at du er parat til at arbejde sammen med alle fraktioner i EU-parlamentet? Det er sådan, at Moderaterne placerer sig jo i review, uh, renew positionen i EU, det vil sige i midterpositionen. Uh, og så har vi jo to fløje, vi har en højre fløj og en venstre fløj. Og det er sådan, at for os i Moderaterne, der er det vigtigste, at vi får lavet gode, robuste forlig og aftaler bredt henover over midten. Det vil sige, at alle er velkomne. Det, der er essensen, det er, at aftalerne får, kan man sige, det rigtige og meningsfulde indhold, og at øh, vi arbejder med at lave kompromiser. Sådan at øh, vi får en aftale, som flest mulige kan se sig i, men også som kan komme til glæde for flest mulige europæiske borgere. Øhm, det er sådan, at øh, moderaterne øh, kvæg det her svar, er jo også interesseret i, at vi ikke får nogle radikale aftaler. Forstået på den måde, at vi ikke kun får nogle aftaler, som øh, ligesom placerer sig ude på, på fløjene. Men det er jo logisk, når man ønsker at etablere forlige aftaler henover over midten. Så vi ser alle som ø, samarbejdspartnere ø, i EU, men ø, vores fokus er at lave brede, robuste aftaler. Yes. Er du 100% tilhænger af EU, eller ser du også nogle problemer? Hvilke? Ø, spørger Ice fra Facebook. Det er sådan, at det giver ikke mening for os i Moderaterne at tænke, at vi er 100% tilhængere af EU, fordi det kan man ikke være, hvis man også vil bevare noget egen suverænitet og egen bestemmelse. Men det er sådan, at jeg tror nu nok, at vi er en af de mest EU-venlige partier, fordi vi virkelig tror på, at det her europæiske fællesskab. Er afgørende for, at vi kan lave nogle gode løsninger og aftaler, som kommer, som kan løse de komplekse udfordringer, vi står i lige nu. Vi har også den tilgang, at vi mener faktisk ikke, at vi som enkelt land, lille enkelt land alene på nuværende tidspunkt med de store øh, udfordringer, vi står med, kan, kan løbe alene med løsninger, som vil kunne komme flest til glæde. Vi mener faktisk, at det europæiske fællesskab er afgørende på flere af de her politiske områder, jeg har nævnt, for at vi faktisk kan lave nogle gode, gedigende, robuste aftaler, som faktisk løser problemet. Fordi problemet er, at man kan jo godt lave en aftale, men kommer det til at løse nogle af udfordringerne i praksis? Det mener vi faktisk ikke, vi gør, hvis ikke vi får nogle store, solide aftaler, hvor der står øh, flere partier med, og hvor det bliver hen over midten. Fordi øh, de aftaler, der skal laves, det er nogen, der skal passe til de borgere, vi har. Og de borgere, vi har, de repræsenteres bredt henover midten, og så er der selvfølgelig også borgere på fløjene. Så og for eksempel på sundhedspolitik kan jeg jo nævne, at det er sådan, at vi tror stadigvæk på i Moderaterne, at det enkelte land skal have ret til at organisere og strukturere og styre deres sundhedsvæsen, men der er bare nogle områder, som jeg jo har været inde på tidligere, med sundhedsdata, med forebyggelse af sygdom, med arbejde med ulighed i sundhed, teknologisk innovation på sundhedsområdet, hvor vi vil have kæmpe store fordele ved at gå sammen i et fællesskab, og hvor det ikke længere giver mening, at vi som lille land sidder og tænker, at vi laver de bedste løsninger alene. Tak for spørgsmålet. Um, i forhold til, hvilke områder i EU, vi især vil fokusere på i de kommende år, det spørger alle om i en sms. Der er det sådan, at uh, man kan sige, at jeg har jo tidligere nævnt, at der er nogle centrale områder, som det er vigtigt at fokusere på. Uh, jeg har nævnt miljø- og klimapolitik. Jeg har nævnt uh, forsvars- og sikkerhedspolitik. Uh, jeg har nævnt det sundhedspolitiske område. Så har vi hele området omkring teknologisk innovation, mangel på arbejdskraft, og så har vi øh, det område, som jo øh, handler om øh, asyl og migration og flygtninge, øh, som også er et centralt område. Det, der faktisk var øh, lidt øh, spændende, man følger jo selvfølgelig lidt med i det her med hvad. Altså, hvad er interessant for os, og hvad er interessant for borgere? Og der kan jeg jo sige, at jeg, jeg synes faktisk, når man kigger på, hvad danskere synes er væsentligt at fokusere på, så er, øh, hvad hedder det, sikkerhed og øh, øh, forsvar og miljø og klima <coughs> og migration migrationsområde, områder, som er højt prioriteret blandt de tre højeste øh, af danskerne og der man kan så sige at sundhed får de der 16-20 procent og øh, interesse og det, det kan jeg selvfølgelig være lidt øh, overrasket over fordi at øh, jeg tænker at sundhed det er sådan set et udgangspunkt altså at man kan stå op om morgenen og være sund på et niveau hvor man kan fungere ind i sin hverdag det er jo sådan set ret vigtigt for alt men måske handler det også om at der ikke er så mange der taler sundhed på det europæiske niveau, og måske handler det også om, at det her med at det måske ikke er så meget i fokus, at at man er påvirket af, er meget påvirket for eksempel af den de krige, der finder sted lige nu og det uro der er lige nu. Og så måske i virkeligheden også, fordi det her miljø og klima, det har, det har nok, øh, der har været talt meget, men hvad der er der blevet gjort? Og der kan man sige, der tror jeg bare, at danskerne har brug for, at der bliver gjort noget nu, også på europæisk plan. Så har vi et spørgsmål her fra Hans Henrik fra en e-mail. Hvad, skal, hvad skal der efter din opfattelse gøres for at løse problemet med det fortsatte pres af migranter, der vil ind i EU er asyl- og migrationspakken løsningen. Her for nylig, der kom jo sådan en asyl- og migrationspakt, øh, og øh, man kan sige, den giver 60 øh, forslag til, hvordan vi kan arbejde med det her område i forhold til at, at lykkes med at håndtere øh, de her. Øh, store grupper af mennesker, blandt andet fra Sydeuropa, men jo også uden for Europa, som søger og migrerer til Europa og søger asyl. Og man kan sige, at i migrationspakken der ligger en masse forslag, som vil gøre det nemmere at blive screenet for, om man kan man sige, kan få adgang eller ej. Det bliver nemmere med at søge asyl. Der er kommet en, en frist på, hvor længe der må gå i forhold til sagsbehandling, der er nogle forslag, som arbejder med at minimere, kan man sige, byråkratiet. Der er også nogle forslag, som handler om, hvordan, altså, hvis man kommer i en situation, hvor der er kæmpestort migrationspres i et land, hvordan man så kan hjælpe hinanden med, og der er endda sat et antal på, hvor mange om året, at man kan så samarbejde med et land, der måske har mindre migrationspres, som så kan hjælpe med at, og, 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 hvad kan man sige, tage imod de her mennesker. Det, jeg synes, der er problemet med, altså, så man kan sige, at, altså, I vil ikke vide, hvor mange år det har taget at komme hertil med den her asyl- og migrationspragt, og, og man kan sige, den er uden tvivl en styrkelse af samarbejdet, og, den, øh, og man kan sige, den, den er grundlag for, at man erkender, at vi har en fælles ting her, vi er nødt til at arbejde sammen omkring, men der står jo ikke noget skal, og der er jo heller ikke noget forpligtet, sådan at der kommer en sanktion, hvis ikke øh, man gør ABC. Så man kan sige, at øh, det er jo en, på en måde de der forslag, det er jo nogle hensigter. Og det der jo så er interessant, det er, hvordan tager hvert land det til sig? Kommer de rent faktisk til at arbejde med det ind i en aktiv politik i det enkelte land med udgangspunkt i den her migrationspakt, eller hvordan kommer det til at se ud? noget jeg også synes er øh, vigtigt i forhold til det her spørgsmål, det er det der med at den her migrationspakt, den gør jo ikke noget ved de lande, som sender, hvor, hvor migranter kommer fra. Det vil sige, at den gør ikke noget ved de forhold, som initierer et menneske i et givet land til at vil migrere. Så på en måde så kan man sige, at øh, den, den tager fat omkring fællesskab. Og vi har en fælles udfordring, og der er nogle forslag og nogle hensigtserklæringer, men, den, men man kan sige, at den stopper jo ikke migrationen, fordi de lande, hvor mennesker kommer fra, der migrerer, de står med de samme problemer. Den griber ikke fat ved roden, kan man sige. Og der vil, ja, ja, der vil vi jo sige for Moderaterne, at vi skal have kigget på, hvordan kan vi, hvordan kan vi hjælpe med, at den migration, der kommer, øh, hvad kan man sige... Øh, Giver mening, eller, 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 eller hvordan kan vi hjælpe den migration, der kommer, sådan at de mennesker, der faktisk for eksempel kommer til Danmark, at de får et, et, et liv i Europa eller de får et liv i Danmark. Og hvordan kan, vi, øh, hvordan kan vi støtte de områder, hvor migranter kommer, for eksempel med investeringer, med uddannelse, alle mulige forskellige tiltag, sådan at de faktisk måske nogle af dem får lyst til at blive og i deres land og styrke deres eget land og deres øh, hvad ved jeg, deres eget sundhedsvæsen, for eksempel ved at tage en uddannelse, at de ikke tænker, at jeg har ikke nogen fremtid, og så migrerer de, men at vi hjælper dem også med at skabe en fremtid der, hvor de er. Det, det synes jeg er meget vigtigt. Og, og det, den her migrationspakt, den øh, tager fat i øh, det her med, øh, hvordan skal vi præcis øh, gøre det? Så det kunne så være. Noget som jeg tænker at i hvert fald også, at vi fra Moderaterne vil, øh, vil øh, tage op. Øh, sådan at vi ikke får lavet øh, brændslukninger, øh, men faktisk får taget fat med noget af det, der er roden øh, i forhold til migration og asyl. Tak for det spørgsmål. Det kan jo være svært at se forskel på det radikale og Moderaterne. Så mit spørgsmål er meget simpelt. Hvor adskiller Moderaternes EU-politik sig fra de radikales? Jeg tænker, at, øh, at noget af det, som... Øh, altså, jeg synes, nogle af de signaler, der også er sendt nationalt, og så... Øh, jeg har faktisk ikke set EU-politikken fra de radikale på tryk. Jeg synes, moderaterne er noget mere velforberedte i deres EU-politiske program. Det er... Vi har faktisk haft det udviklet meget tidligt, og det er stadigvæk under udvikling og vi har mange flere øh, politiske om, områder inddraget i vores EU-politiske program. Og jeg sidder jo selv her som en af repræsentanterne for det sundhedspolitiske på det europæiske plan. Og de radikale har i hvert fald ikke noget i deres EU-politiske program, som handler om øh, sundhed. Jeg tænker også, at selv for sådan en som mig, som er aktiv i politik, så, så har jeg faktisk ikke øh, været præsenteret øh, for deres EU-politiske program i detaljer med helt konkrete forslag. Der tænker jeg, at de moderate, vores EU-politiske øh, program, det er meget mere øh, det er meget mere bredt, og det er kommet meget mere ud. Og jeg vil også sige, at jeg synes, at. Øh, der er en klart signal i forhold til, hvad det er, vi vil europæisk i forhold til, og både med forhold til de moderate mærkesager, øh, men også i forhold til, og hvordan vi vil skabe det flertal, eller hvordan vi vil etablere de øh, forliger aftaler, som vi gerne vil arbejde for øh, i, i, i øh, Europaparlamentet. Øh, man kan sige, at... Øh, Måske er der også en tendens til, at øh, de radikale slår på færre politiske mærkesager, end de moderate gør. Øh, og, og, og der, hvordan kan jeg sige det? Jamen altså, jeg har ikke set, for eksempel, altså nu, kan jeg, nu, nu har du selvfølgelig nok ikke, eller du har nok ikke måske set de europapolitiske program for moderaterne, men, men det er faktisk, øh, jeg tror, øh, det fylder solidt 60 sider, og... Øh, der er rigtig mange områder, som ikke kan genfindes altså tematisk i det radikale. Så jeg tror, de er mere snævere i deres europapolitiske program, end vi er. Det er også en væsentlig forskel. Så er der et spørgsmål her for Mie. Kommer der ikke til at mangle en læge mere i Jylland, hvis du bliver valgt til Europaparlamentet? Jo, <laughs> det gør der jo for en stund, fordi man sidder jo ikke i Europaparlamentet et år, man sidder der et par år. Men det, der jo er så interessant faktisk, det er, at øh, man kan arbejde som læge på mange måder. Øh, og jeg vil i hvert fald sige, at øh, hvis jeg kommer i Europaparlamentet, så vil jeg sundhedspolitisk med mit lægelige udgangspunkt gennem 25 år arbejde for at få sundhedspolitik på dagsordenen og få de her centrale mærkesager, som jeg har inden for sundhedspolitik, som giver mening på det europæiske nu, for at dem frem. Og i sidste ende, så er det jo sådan, at sundhedspolitisk, vores sundhedsvæsen, de europæiske sundhedssystemer, de er jo ret politisk styret. Så man kan sige, at når du går ind og er aktiv sundhedspolitisk, så går du faktisk også ind og hjælper dine patienter. Hvis du vælger at mærke, har nogle mærkesager, som dine patienter og de europæiske borgere kommer til at kunne mærke i deres hverdag. Så jeg tænker, det er en anden måde at arbejde som læge på, Øh, og det er jo nogle år, så må vi se, hvad der sker. Jeg elsker mit fag, så det skal du ikke være bekymret for, at jeg ikke kommer tilbage og bidrager som læge, hvor jeg sidder over for patienten og behandler patienter. Jeg tror, det var de spørgsmål, vi nåede i dag. Og jeg vil sige tusind tak for alle spørgsmålene. Relevante spørgsmål. Husk nu, at det her Europaparlamentsvalg, det er faktisk en af de vigtigste valg, vi har haft længe. Der er mange rigtig vigtige dagsordner øh, på spil i det her Europaparlamentsvalg. Gå nu ned og stem. Det gør en forskel, at du stemmer. Øh, stem den 9. juni. Øh, hvis, du har kunne høre, hvis du har kunne lide nogle af de ting, du har hørt i dag, så vil jeg jo selvfølgelig øh, og på Moderaternes værd være super glad for, at du stemmer moderat. Vil du for vil du have en fagperson, en læge i Europaparlamentet, så stem på mig, og jeg skal love dig, at jeg gør en kæmpe indsats for at lykkes med de mærkesager, som vi bærer med dig ned. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-nævnet.